Ebeltoft Turistforening er et sted, hvor du som turist eller borger i byen kan høre om alle de gode historier, som findes i området. Eller du kan simpelthen tage med os ud og se de mange spændende ting, som du måske ikke selv ville opdage. En af måderne at gøre det på er vores cykelture. De starter hver tirsdag kl. 10 ved turistkontoret, som ligger nede ved fregatten. Der er ca. 15 forskellige ture, som fører os rundt i området. Og her kan alle være med. Det er ikke noget racerløb. Det er hygge og oplevelser, der står i forreste række. Hør for eksempel historien om alle vores æbletofter, som findes rundt omkring, eller opleve naturen ude ved Stube Sø. Du kan også tage med en flot tur ud til Ørnbjerg Mølle. Og turene fører rigtig mange forskellige steder hen, og det er både hyggeligt og spændende. Og så er det jo også sundt. Især en tur ud til Mols Bjerge og op på det højeste punkt, hvor der selv i dårligt vejr er en super flot udsigt. Har du lyst til at få nogle gode historier eller få nogle gode tips,
samtidig med, at du hygger dig med noget lækkert mad og et godt glas vin, så tag med os ud at spise. Ideen er, at turister og lokale kan mødes, og det er én gang i måneden, det foregår. Det er et nyt sted hver gang, så vi kommer godt rundt i byen og omegnen. Der fortælles hver gang om spisestedets historie, og gerne lidt mere naturligvis. Man kan tilslutte sig fra gang til gang, så det er nemt at tilpasse det ind i ens kalender. Det der med at stå og skrabe, det er den første time hver dag. Messen, der var direktør, Jørgen Messen, og pludselig nogle mennesker fortæller mig, at hotellet var til selv. Og det ville jeg så lige ud, at jeg hørte det. Jamen, så. I Æblefestivalen afholder Ebeltoft Turistforening en helt stor kagedyst. Her kan alle deltage, bare man laver en kage, som på en eller anden måde indeholder æbler. Vi har naturligvis hentet tre kompetente dommere ind, som har et stort arbejde med at finde frem til de tre vindere. Det tager tid, så imens hygger vores pianist omkring gæsterne. Når dommerne har fundet frem til de dygtige vindere, kan gæsterne få lov til at smage på de forskellige kager, som har deltaget i dysten. Og så herefter kan vinderne få overrakt deres præmier. På selve Æblefestivalen har Ebeltoft Turistforening naturligvis også en bod, hvor vi oplyser omkring vores aktiviteter. Foreningen blev stiftet i 1906, så vi har et godt afsæt i byen. En god måde at opleve byen og naturen på er gennem vores vandreture. Vi har fem forskellige ture i alt, og fire af dem er superflotte naturoplevelser, som fører for eksempel ud til Mols Bjerge, Tollykkeskoven og Jernhatten. Så er der også byturen, som går forbi de mange stenæbler, som mere og mere bryder byen. Det er forskellige kunstnere, som dekorerer dem, så derfor er det så forskelligt. Vi går gennem den gamle bydel og får historien om, hvordan bynavnet Ebeltoft blev dannet, og hvorfor æbler betyder så meget for byen. Sådan en bytur giver et virkelig godt indblik og kendskab til den gamle bymætte, som har rigtig mange historier. Husk, at mange husene er meget, meget gamle. Ja, det er faktisk ligesom at gå i den gamle by i Aarhus. Her bor vi bare også i dag. Vi kommer også op på kirkegården, hvor vi skal besøge Tosse Christian, som var en af byens spændende borgere. Og vi kommer ned på havnen, som gennem tiderne har spillet en stor rolle for byen. Havnen den er ca. 2,5 km lang, men bare rolig, vi skal ikke gå hele turen.
Men vi skal forbi Glasmuseet. Ebeltoft, det er jo Danmarks glasby. Men alt det kan du læse mere om på byens hjemmeside på følgende webadresse. Rigtig god fornøjelse.